prøve at fortælle om, hvordan vi laver vores cappuccino her i Nudsmag. Men jeg starter med at fortælle lidt om det, fordi lige om lidt, når jeg starter kværn og maskine, så kommer det til at larme en del. Der er flere forudsætninger, der gør, at man har en god kaffe. Selvfølgelig skal råvarerne være i orden, men man skal også ikke mindst være meget omhyggelig med, hvordan man laver det. Vi kværner friske bønner. Vi kommer ikke ret mange bønner op i ad gangen, fordi så sikrer vi, at de er friske hele tiden. Så kværner vi omhyggeligt med, hvor mange gram der kommer ud i holderen. Og så bruger vi en god maskine, som er god til at holde trykket, og den laver den samme mængde vand hver gang, og den holder den rigtige temperatur. Og ikke mindst, så bruger vi en lattemælk fra Arla, hvor der er et højt proteinindhold i, men med et lavt fedtindhold, og den kan vi skubbe på samme måde, som hvis det var en fed sødmælk. Og hvis vi er omhyggelige med hele processen, så får vi et godt resultat. Det vil jeg prøve at vise jer. I think this is okay. Her er der 7 gram kaffe, som jeg lige lidt fordeler. Så er den stampet. Jeg laver lidt backfloss. Dels for at varme den op, og dels for at sætte det skidt væk. En gennemløbstid cirka på en 25 sekunder, må i hvert fald ikke overstige 30. Stimer jeg mælken ved at få mælken til at cirkulere rigtig godt rundt. Derved der får jeg pustet luft, damp ind i mælken på en jævn og fin måde. Ja. Og mælken må ikke overstige en 60-65 grader. Så den har sådan en helt blank, marinsagtig farve. Voilà. Cremet og lækker cappuccino. Skål.